Ja, er der rent vand? Først så står jeg lige og børster det, og så rører der så rent vand op igennem den her slange her, og ud igennem teleskopstangen, ud igennem børsten. Så alt det her skidt, der sidder i toppen, så får man det ligesom med ned hele vejen ned ad glasset. Og det her ultra rene vand, det gør jo, at man ikke efterlader de her kalkpletter på vinduet. Og så er det simpelthen vigtigt at skylle godt efter, så vi får alt skidtet med ned fra toppen. Meget stort. Det er vigtigt, at vi gør det her grundigt. Ja, det var jo så den opgave udført med renvandsanlæg. Som I kan se, så er der selvfølgelig vand på, når jeg lige har haft skyllet roden ned her. Men det fordamper jo så lige så stille og roligt. Og så efterlader vi simpelthen fuldstændig krystalklare vinduer. Så det er sådan, man kan gøre det i hvert fald.